længe siden. Det er det. Ja. Har det godt? Ja, rigtig godt. Hvad med dig? Har det også rigtig godt. Det ser sådan ud. Ja. Det har jeg også. Hvordan er det at sidde her? Det er lidt underligt, men også meget sjovt. Ja. At få genopfrisket det hele. Ja, vi skal måske fortælle, at vi to mødte hinanden nede på Caminoen for faktisk 5 år siden, næsten i dag. Næsten i hvert fald. Ja, okay. En måned fra måske. Ja. Kan du huske, hvorhen det var? Jeg kan ikke huske, hvad stedet hed. Jeg kan huske, det var der med præsten med løgshåben. Ja, præcis. Det var Tega. Juan der Tega. Var det. Hvor jeg havde gået 40 km. Du var sammen med nogle andre på det tidspunkt? Ja, jeg fulgtes med en hollænder og fra Østrig, en fra Østrig, og hvor kom Fanny fra? Fanny, hun var fra Schweiz. Og fra Schweiz, ja. Og så det var franskmanden også med der. Ja. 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 En masse mennesker, jeg lige havde mødt. Ja. Hende fra Holland. Det er Maurice, ja. Ja. Hende havde jeg mødt en dag eller to før. Okay. Hvor at hun faktisk hjalp mig rigtig meget. Ja. Jeg følte mig rigtig meget alene, og hun snakkede med mig. Det var godt, hun snakkede med dig. Hun snakkede med mig. Til dig og med dig. Ja. Ja. Jeg sagde, at det nød ikke at være så svært. Jeg skulle bare selv opsøge kontakten til andre mennesker. Var du generet, eller ked af det, eller hvad var det? Ja, jeg var meget generet. Og så savnede jeg bare rigtig meget min familie. Ja. Det var første gang, du var ude? Det var første gang, jeg var ude. Det var første gang, du havde forladt vejen derhjemme? Præcis. I Hvidovre eller Rødovre? Hvidovre, ja. Ja. Så det var rigtig underligt. Ja. Jeg troede, at jeg sagtens skulle klare det, og der ikke ville være noget, for jeg så mig selv som en meget selvstændig person. Ja. Men allerede flyet på vej derned, tænkte jeg bare... Hvor er du startet henne? Jeg startede i Pamplona. Okay. Og fløj til Barcelona, eller? Nej, jeg fløj til... Jeg tror faktisk, det var Madrid. Madrid? Ja, og så videre til Pamplona. Med tog eller bus? Jeg fløj også. Det fløj du også? Okay. Det kunne man dengang. Det kan man sige, jeg stadigvæk. Og så kom jeg sent om aftenen. Ja. Tror jeg først, jeg landede ved 11-tiden. Okay. Og det er jo der, hvor de der... de er begyndt at lukke. Ja. Så, så der var en dame i lufthavnen i reception, som ringede til en af de der refugier og fik... Er det rigtigt? Ja, så jeg sad for, at jeg kunne komme til at sove der, ikke? Ja, ja, ja. Så blev jeg kørt med taxa derhen, og så... så blev jeg lukket ind. Cool. Og alle sov jo. Ja, jeg var ja. Helt mørkt. Ja. Det var en overvældende følelse at gå ind i det der ja. Rum, hvor der bare lå... Det var sådan et langt, langt lokale, hvor der bare stod køjesenge hele vejen ned på begge sider af rummet. Men du havde da forberedt dig, så du vidste godt, hvordan det var? Ja, det troede jeg jo ikke. Jeg havde snakket med en, som havde gået turen. Ja. Fået lidt information, og hun ville ikke sige så meget, for hun synes selv, at man skulle opleve det. Og det kom du til? Det kom jeg til, ja, i allerhøjeste grad. Ja. Det var bare meget overvældende, så oppe i den der sovepose, så stille som overhovedet muligt, og lægge sig til at sove, og så blev man jo vækket der ved en 5-6-tiden. Du faldt i søvn? Ja, jeg faldt i søvn. Ja, sådan der, ikke? Jamen, jeg var også træt efter den lange flyvetur, ikke? Ja. Og så vågnede jeg vildt tidligt ved en masse pilgrim, der var i gang med at pakke deres rygsæk. Okay. Og min mening var, at jeg skulle have blevet der en dag mere i Pamplona og se byen, men jeg tænkte bare, nu skal jeg bare afsted. Okay, fedt. Nu skal jeg bare tage i gang. Så er det ud af. Så er det bare ud af, så noget, jeg ikke kan se byen. Noget kun at se den dag, jeg gik igennem, ikke? Ja, ja. Så det er vildt. Ja. Også meget skræmmende et eller andet sted, ikke? Men, Og så mødtes vi en uges tid senere, cirka. Ja. I runden tal i hvert fald. Ja. Jeg kan huske, jeg kan faktisk ikke huske, hvor jeg gik fra Sam. Nej, det kan jeg ikke. Det er også lige meget. Og jeg havde gået 40 km, den faktisk længste dag overhovedet i mit liv. Jeg er gået så langt. Og så kommer jeg bare ind på den her gårdsplads i Juan de Ortega. Og så, jeg tror, det var, fordi jeg havde mødt, hende fra Belgien. Jeg mødte en gang. Og så sagde jeg, Niels! Sådan husker jeg det i hvert fald. Ja, Nora. Nora. Niels! Og så sad I der, dig, Nora, og Fanny, og franskmanden, og Demaris, og så et par andre, og så videre. Ja. Og så fulgtes vi næste dag. Ja. Til Burgos.
Og så sagde vi, var vi ude at spise kage, og hold kæft, hvor vi var ude med, og blev halsnatteret. Jeg blev i hvert fald en lille smule, det var første gang, jeg drak sådan specielt noget, og den havde det super, super fedt. Og så blev Fanny og jeg enige om, at vi fortsatte sammen, fordi hun skulle med tog til Astorga, og du fortsatte med? Jamen, jeg... Med Demaris. Ja, det gør jeg. Og Noah og franskmanden fortsatte til næste stop. Ja. Men så hende der, Demaris. Ja, hun kunne ikke så godt lide ham, franskmanden. Nej. Fordi han mindede hende om en ekskæreste, hun havde haft. Så der var noget, altså når hun så ham, så fik hun det bare rigtig dårligt, så hun valgte at fortsætte. Okay. Men det var faktisk der, at jeg besluttede mig for at fortsætte. Altså jeg havde regnet med, at noget burger, så ville jeg tage flyveren hjem, ikke? Ja, men det gjorde du ikke? Det gjorde jeg ikke. Næh, fedt. Jeg fortsatte, der købte jeg min nusling til min rygsæk. Okay. Og besluttede, at nu skulle jeg gå resten af turen, ikke? Ja. Og så dagen efter sagde jeg farvel til Nora og franskmanden, og så fortsatte jeg alene. Det var jo sejt, det synes jeg, fordi som jeg husker det, og sådan udlevede jeg jo ikke noget, du ikke har lyst til at fortælle, tænker jeg. At det var, du var nemlig lidt generet og lidt tilbageholdende og lidt forsigtig og var savnet dem derhjemme, som mildest talt i hvert fald, ikke? Og så efter kort tid bare, ja, nu går jeg fandme mig selv. Ja. Det synes jeg er pisse godt. Men det var altså både at møde med dig, men også med de andre, som viste, at jeg kan godt. Ja, du kan da. Det er guldet af os. Ja. Så det bliver det. Ja. Jeg husker, vi, det ved I jo ikke, men vi fik jo, da vi kom til Burger, så kom vi ind i et, vi boede luksusagtigt i forhold til herbergerne. Vi fik simpelthen et bed and breakfast, og vi fik vasket tøj af hende der mutter, for vi måtte ikke hænge tøj ud på balkonen, eller hvad det nu var for noget. Ja, så lå vi der og snakkede en halv aften i hvert fald, eller nat, eller hvad det var. Ja. Det var faktisk meget fedt. Ja. Det hjalp meget, må jeg sige. Det er jo ikke det, jeg fisker efter. Men nej, men det gør det. Det er helt vildt. Men du fortsatte jo så hele vejen. Ja, det gør jeg. Og jeg fulgte lidt med nogle forskellige sådan en dag ad gangen. Ja. Hvis man mødte nogen sådan på en pause, man havde, så fulgte man videre til næste herberg og spiste sammen og sådan. Og så gik jeg alene igen. Og i Astorga, der mødte jeg to danskere og en det var sådan en tysker. Hun kom fra Tyskland. Ja. Det er næsten samme. Ja. Og hun... jeg mødte dem sådan i en kirke, hvor vi var inde og kigge. Okay. Og så begyndte de sådan at snakke med mig og fortælle mig lidt. En af dem, hun hed Elisabeth, en af danskerne. Ja. Gik og fortalte mig lidt om noget, en hel masse af de der billeder, der hang inde i den her kirke. Det vidste hun noget om? Det vidste hun noget om. Okay. Hun var meget troende. Okay. Så fulgtes vi bare resten af vejen. Hvordan var det at møde? Det har jeg jo ikke mødt. Det passer ikke, at jeg mødte en præst, jeg snakker ikke med ham. Men det at møde en, der er meget troende, hvordan var det? Du er ikke specielt troende, eller? Jeg er spirituelt troende, men ikke... Du er ikke kristen? Nej. Men det var interessant. Altså, jeg synes, alle religioner er meget interessante. Jeg vil meget gerne vide mere om, hvorfor folk tror, som de tror, ikke? Ja. Og det vil jeg rigtig gerne dernede også. Ja. Så jeg synes bare, det var spændende. Ja. Så var det en ældre dame, som bare hvilede i sig selv og vidste, hvad hun ville. Og... Så du sugede noget energi til dig? Noget for ro? Der var meget energi på den tur. Åh, fedt. Ja. Ja, det skal du åbne. Hold da. Ja. Så på vejen mødte vi også... Jeg havde mødt en dame fra Korea. Okay. Tidligere på min rute, hvor jeg havde... givet hende noget morgenmad, nogle kiks eller sådan et eller andet på vejen. En tudekiks? Ja, fordi det var sådan en søndag eller sådan noget, hvor alting havde lukket, så dem, der ikke havde nået at købe forsyninger dagen forvejen, de havde bare ikke nogen mulighed for at få noget før. Nej. Og der var rigtig langt til første stop, ikke? Ja. Første mulighed for at købe noget. Så, og så snakkede vi lidt. Og så gik jeg videre, og hun gik videre, og så mødtes vi så. De havde også Elisabeth og Astrid og Annette, de havde også mødt hende før, og så sådan lidt senere, et par dage efter Astorga, så mødte vi hende igen, og så har hun også bare ved, ikke? Så vi var de der fire personer, der fulgte sig. Okay. Det var super fedt. Mm. Det, altså,
mange af de længerevarende mennesker, som jeg mødte, som jeg gik med længere tid, det har været lidt ældre mennesker i hvert fald i forhold til mig selv, ikke? Ja. Nogle, der har været de der 40-50 år. Ja, det er jo ikke specielt gammel. Nej, det var det, når jeg var 19 år. Det er jeg godt, det er jeg. Var der ikke så mange på din alder? Eller også, jeg mødte lavet? Faktisk tre danske piger på min alder. Ja. Men det var ikke nogen, som tiltalte mig på den måde, at jeg ville gå med dem. Nej. Men de viste mig rigtig meget forskellen ved at gå i en gruppe af veninder og at gå alene. Og det er en helt anden oplevelse, tror jeg, man får, når man går i en gruppe. Jamen, hvad oplever du ved at gå alene frem for en gruppe, eller hvad oplever du ved at gå i en gruppe frem for alene? Altså, når man går i en gruppe, så kender man hinanden, og man har hele tiden hinanden. Ja. Det der store savn, tror jeg ikke, man får. Nej. Fordi man jo har dem, der er tæt på en, omkring en, ikke? Ja. Så er der selvfølgelig også de svære ting med, at man skal følges ad. Man kan ikke bare gå, hvis man har en god dag, og man bare har lyst til at gå. Så er det ikke sikkert, at de andre synes, det er fedt at skilles. Nej. Så det handler også om at tage hensyn? Det gør det. Ja, og tale sammen? Det gør det. Ja. Og ved at gik alene, så var der selvfølgelig nogle helt andre oplevelser, ikke? Ja. Der var selvfølgelig meget det med, at jeg er en meget genert pige. Så der var meget med, at jeg skulle overvinde det for at komme til at snakke med andre mennesker, ikke? Ja. Det var nok det sværeste. Men det der med at gå alene og kontra det at gå i en gruppe. Der er jo nogen, der siger, at man skal gå pilgrimsturen helt alene, fordi man skal jo finde sig selv og så videre. Andre siger så, at man udvikler sig mest ved at gå sammen, fordi så har man nogen at spille pingpong med. Og have en dialog. Hvad tænker du? Hvad oplevede du? Altså, jeg oplevede, at begge ting gav rigtig meget. Ja. Havde jeg ikke mødt nogen, tror jeg ikke, jeg havde udviklet mig lige så meget. Men jeg havde også brug for stunder, hvor jeg gik alene for at bearbejde og tænke over de ting, som jeg havde snakket med de mennesker, jeg mødte. Ja. For der var ikke særlig, altså, når man er sammen, så er man sammen, og så er der ikke den der kæmpe tid til at tænke. Kæmpe tid til at tænke. Ligesom når det er, man går de der lange strækninger alene. Ja. Men jeg tror da også helt sikkert, at man udvikler sig mest i samværet med andre mennesker. Men man har også brug for tiden til at tænke over det og bearbejde det. Hvad tog du dig ned for? Hvorfor landede du på Caminoen? Jamen, jeg havde den idé, at det kunne gøre, at jeg fandt mig selv mere. Jeg ville lære mig selv bedre at kende, og jeg ligesom ville finde ud af, hvad det var, jeg ville. Inden jeg tog afsted, var jeg lige blevet færdig med den pædagogiske grunduddannelse i PGU. Og jeg havde søgt ind på seminaret, men jeg var ikke sikker på at komme ind. Og hvis jeg ikke kom ind, så vidste jeg ikke rigtigt, hvad jeg skulle. Og jeg synes bare, det var lidt svært. Sådan. Og tage nogle beslutninger. Ja. Ja. Så bare sådan, for at finde ud af mere om mig selv. Ja. Fandt du ud af mere om dig selv? Det gjorde jeg da. Det gjorde du da? Måske ikke de ting, som jeg troede, jeg ville finde ud af mig selv. Hvad havde du troet, du fandt ud af? Jamen, jeg troede jo, at jeg ville komme hjem og bare styr på det hele. Ja, det er det. Nå. Man skal også sætte barn højt, altså det har vi lidt lære. Ja. Det var min tanke, at om så kunne jeg godt klare alt, hvis jeg havde kunne klare sådan en tur. Ja. Ja. Men det kom du, eller hvad? Og du kunne klare det hele? Ja, altså den første uge kunne jeg ikke klare særlig meget, der ville jeg bare gerne hjælpe. Ja, ja. Og senere på turen fandt jeg ud af, at jeg godt kan klare mig, men bare noget andet, når man er dernede. Altså, jeg er så åben, som jeg endte med at være dernede. At snakke med alle de mennesker, som jeg fik snakket med. Sådan er jeg overhovedet ikke nu. Altså, det er ikke fordi, jeg opsøger mennesker, jeg ikke kender, og bare begynder at snakke med dem. Det gjorde du dernede til sidst? Til sidst, ja. Ja. Hvad er så mest dig? Er det sådan, som du er nu, eller sådan, som du var dernede? Det er jo nok sådan, som jeg er nu. Ellers ville jeg jo nok være mere, som jeg var den måde. Måske. Ja. Det ved jeg ikke. Det er bare en anden side af mig. Ja. Det tror jeg.
det handler måske også om at være i en stemning, at man kommer ind i sådan et flow, ja. Hvor man fortsætter frem af det spor, og når man så kommer tilbage, så er man i en anden rolle igen. Ja. Eller hvad det nu er, måske. Ja. Man tilpasser sig også bare der, hvor man er, ikke? Ja. For nogen gør det bare hurtigere end andre. Ja. Men du har jo også prøvet forskellen på at gå alene og gå sammen med en. Ja. Ikke så mange dage, for jeg gik stort set kun 2 dage alene. Altså den første dag. Okay. Ja, mest den anden dag faktisk. Og så da jeg mødte jer eller dig, og så gik en hel dag. Ellers så gik jeg aldrig alene. Ikke alene. Så jeg kunne godt gå, ligesom da vi gik til Burgers. For eksempel, jeg har et billede, hvor vi går. Jeg har 4 bagfra i virkeligheden. Ja. Hvor vi går sådan med 2 meters afstand rundt. Ja. Og så gik vi jo faktisk flere gange, eller jeg gjorde flere gange med folk. Også med Fanny, som jeg gik 14 dage sammen med. Ja. Og lige pludselig er historien fortalt altså hvem jeg er, og hvem er du, og hvem er hun, og hvem er han. Og så er der ikke mere at sige andet det, der så kommer op. Nej. Og nogle gange har man også brug for det her. Så jeg oplevede selvfølgelig at gå alene, men det var ikke alene. Nej. Bestemt ikke. Jeg faktisk altså kun de 2 dage. Ja. Ja. Og jeg er helt enig med dig i, at der sker mest, når man går sammen med nogen. Fordi man, hvis man tør, som jeg også oplevede, at du gjorde, at man får sagt noget, altså åbne op for det, der nu trykker på, eller presser sig på. Ja. Og det, alene det er en fed følelse. Og der så er en eller nogle, der har lyst til at lytte, og som ikke synes, at man er for meget, eller mærkelig, eller et eller andet. Men det er jo det. Altså, jeg var meget følelsesladt ved den tur. Altså, jeg græd virkelig meget af turen. Ja. Og det var over mange forskellige ting. Mest var det savn, men også bare sidst på min tur. I løbet af turen havde jeg mødt et par ældre mænd fra, jeg tror de var fra Belgien. Og de har været pensionister begge to. Og jeg mødte dem sådan en gang imellem. Og en af dagene, hvor jeg bare, det har nok været 7-8 dage, måske en dag eller to før jeg mødte dig. Ja. Der mødte jeg dem, og jeg var rigtig ked af det, og jeg havde rigtig ondt i mine fødder og alting. Det synes jeg bare var rigtig, rigtig dårligt og lort. Ja. Efter at være kommet ind på det der herberg og have fået ordnet de ting, jeg skulle ordne, så kom de og prøvede at trøste mig og tilbudte mig noget mad. Men de kunne ikke snakke engelsk, okay. Så vi kunne faktisk stort set ikke snakke sammen. Nej, nej. Men bare den der omsorg, og ham den ene, der var et eller andet over ham, der bare gjorde, at jeg følte enormt meget tillid til ham, uden at jeg kunne snakke med ham overhovedet. Mm, mm. Og senere, jeg mødte dem sådan flere gange på turen, og da vi kom lidt længere henad, så gav han mig han havde sådan et blåt armbånd med pil på. Og det gav han mig. Og så godt som man kunne på engelsk, fortalte han mig, at det skulle hjælpe mig ud med vej. Mm. Og da vi så kom til Santiago, de Compostela, der havde jeg mødt dem. Jeg havde mødt dem sammen med Elisabeth og Astrid. Ja. Og meget kort. Så de vidste, hvem de var. Så havde Astrid mødt dem i Santiago. Ja. Og hun havde aftalt, at jeg skulle mødes med dem. Et bestemt sted, ikke? Ja. Fordi de ville gerne lige sige farvel. Ja. Og så gik jeg hen og købte sådan en lille pilgrimspung, ja, til ham, hvor jeg lagde armbåndet ned i som tak, ja, for hjælpen. Ja. Og så mødtes vi, og så havde han også købt en lille gave til mig. Og så sagde vi farvel, og jeg synes, det var rigtig hårdt, fordi det var som om, jeg kendte ham. Altså, det var som om, jeg havde mødt ham før. Ja. Og da jeg kom tilbage til, vi sad på sådan en bar, de andre, og da jeg kom tilbage til dem, så åbnede jeg gaven, og så havde han købt en pung med en til dem, jeg havde købt til ham. Nå, det var sgu da fussigt. Ja, det var, det var ret vildt. Ja. Og så brød jeg bare sammen igen, og det var, altså, det var både glæde, men også den der, jeg har mødt en, som jeg kender. Ja. Som jeg ved, jeg aldrig skal se igen, ikke? Ja, måske ikke i hvert fald. Det skulle du ikke så. Nej. Nå, fedt. Det var vildt. Det var en vild oplevelse.
Også fordi jeg er spirituelt troende, og jeg tror på, at man tror på, at man bliver genfødt, ikke? Ja. Og man kunne sagtens... Jeg, på det andet tidspunkt var jeg også overbevist om, at jeg havde mødt ham i et andet liv. Okay. Det er jeg jo stadig. Altså, jeg har mødt ham før, på ja. En eller anden måde, ikke? I en eller anden krop. I en eller anden... situation. Ja. Sted. Det var vildt. Er det dig, der er Jean d'Arc? Okay. Det er jo godt. Nej. Men der var mange ting, der gjorde, at jeg blev meget følelsesladt på den tur. Ja. Og det var bare rart, at de mennesker omkring mig kunne tage imod det, i stedet for at jeg bare stod det. Hold da op, det tror jeg. Ja. Men, det, men jeg tænker også, det er jo netop det, der er vigtigt, det er også det, der er tryg, jo. Det er netop, når folk kan rumme en, uanset hvor umulius man selv synes, man er, ikke? Og vi er jo ikke altid lige super lykkelige og glade, og nogle gange er vi bare nogle bæktids, eller bare nede i en kulkælder, eller har lyst til at krybe ind og ligge i ske-agtigt. Og så er det jo fedt, at man også kan bare få lov til at være stille, og nogen kan rumme det. Og man ikke bare skal performe, eller tag dig nu sammen! Ja. Ikke enig? Altså, hold nu det, op, ja. Ja, hold nu op. Ja. Altså, man kan være det. Og det giver det måske det giver den største tryghed, ja. at man føler, at man er okay, uanset hvordan man selv synes, man er. Ja. Det er stort oplevelsen et sted. Ja, okay. Altså i virkeligheden, når det er vildt fremmede mennesker. Alle er vildt fremmede i virkeligheden for en. Alligevel er vi samme sted alle sammen, ikke? Jo, også det. Jeg mødte også en til slut, som Elisabeth og Astrid kendte, som sagde til mig, at vi mennesker fra 33 forskellige lande, måske, og vi møder hinanden på den her Camino, hvor alting godt kan fungere. Mm. Så hvorfor er der så meget krig i verden? Hvorfor kan vi ikke få det til at fungere sammen? Når man sådan et sted, på trods af alle de forskellige... trosretninger. Selvfølgelig er der mange, som tror på samme ting, fordi det er en kristen rute. Mm. Men der er også mange, som ikke gør det. Ikke gør det. Alligevel får vi tingene til at fungere. Hvorfor tror du, man kan det? Ja. Vi har jo alle sammen samme mål på øjet. Hold da kæft, der er knald på. Men vi har samme mål. Vi har jo alle sammen det mål. Hvad er det samme mål? Altså, der er jo selvfølgelig det fysiske, som er Santiago de Compostela, ikke? Ja. Men der er jo også udviklingen. Jeg tror bare på sådan en tur, man er mere åben. Fordi at man vælger at tage sådan et sted hen. Man vælger at sige, jeg vil godt tage imod for andre mennesker. Jeg vil godt opleve det, der er oplevet. Ja. Jeg tror, det er svært at gå sådan en tur, man skulle klare. Ja. Og så får man ikke noget ud af det. Nej. Nej. Så... Ja. Så man, du tror, at man har taget en beslutning om, at jeg vil være åben. Jeg er kommet herned, fordi jeg er sådan som menneske. Jeg vil opleve, jeg vil udvikle. Jeg vil af med noget, og vil inkludere andre folk. Ja, måske, også, men... Eller hvad? Ja, altså, men det er også, jeg tror ikke, jeg har mødt den eneste på den tur, som var negativ, og som ikke ville ikke det bedste. Nej. Altså, alle hilser på Caminoen og siger, buen Camino, og, ja. Og det er jo ikke kun dem, der går, det er jo også alle de spanskere, som bor i byerne. Og, altså, ja, og de ser mange mennesker, kan man sige, altså, der går hvert år, ikke? Ja, præcis. Ja. Altså, de vil en det bedste, det er måske det er faktisk en helt rigtig sætning. Ja. Man vil hinanden det bedste. Ja, men det er jo rigtigt, det er jo vi er en fed sætning. Ja. Jeg er helt enig. Altså det vil folk virkelig. Og man vil hjælpe, og man står parat, og sætter man sig ned i en grøftekant. Altså jeg kan huske det, da jeg mødte dig, eller den dag, at jeg sad i at det der lange stykke, hvor man går ned igennem skoven og op igen, og der sad jeg og spiste. Og jeg tror, der var en 8-10 stykker, der gik forbi, og der var ikke en, der bare fortsatte, men inden så sagde det noget. Jeg husker ikke, hvad jeg var, og hilste. Andre spurgte, om jeg var okay, og vi havde det godt, og så videre. Ja. Alle er meget omsorgsfulde over for hinanden, og
meget opmærksomme. Ja. Meget opmærksomme på, at alle har det godt. Og det er ret vildt, synes jeg. Hvis I kan høre en meget mærkelig lyd, så er det fordi, det står ned i lovet tykke stråler herude bagved havnen. Københavns havn. Det holder op igen, måske. Det håber vi. Ja, så vil vi sidde med jer hele dagen. Ja. Men du fortsatte jo helt til Santiago. Så tog du hjem derfra? Nej, så var vi... vi tog bussen til Finisterre. Okay. Hvor jeg blev enormt køresyg. Men går det ikke lige ud? Det er en helt flad vej derude, er det ikke? Nej, altså ikke... Ikke rigtigt. Ikke... Nej, det var rundt omkring og op og ned, og da vi så kom til Finisterre, så var det meget... Altså så var der 3 kilometer fra busstoppestedet ud til... Verdensinden, ja. Det var meget lige. Ja. Men busturen derude var meget forfærdelig. Okay. Men det var stort at komme til den sidste sten, hvor der stod 0,0 km. Okay, ja, det må det være. Bare sidde og kigge ud over vandet og ikke kunne se noget. Altså, der er ikke en eneste klippe i syne. Og... Næste stop er USA. Ja, det er helt vildt. Hvor længe blev du derude? Vi var der cirka en time. Okay, det var ikke så lang tid. Nej, vi skulle nå bussen tilbage. Ja, ja. Altså ude på selve, ja. Selve stikken derude, ikke? Ja. De fleste brænder jo... Man brænder, så meningen er, at man... Nogle brænder støvler. Ja, brænder støvler. De gamle pilgrimme brændte deres tøj, ja. Fordi de har gået i det så lang tid, ikke? Ja. Der var sådan en stor søjle, har du ikke gjort det? Nej. Ja, der var sådan en stor søjle, sådan en mast. Hvor vi besluttede, vi havde begge to sådan nogle pandebånd, mig og Mette. Så vi besluttede begge to at hænge vores pandebånd der i stedet for at brænde det. Okay, så det hænger der endnu? Så er det nok ikke. Det er nok blevet pillet ned, så er der nogle andre, der kan komme til. Ja. Men det var ret vildt. Og så bare sidde der, og vi hang det der op, sådan lige stod sammen i kvarter, og så satte vi os ellers hver for sig og bare... suget alt det til os, som man har brug for. Og sad og tænkte over hele turen, og nu var det slut. Og... Hvad var det for en følelse? Ja. Var det, slut? Det var en sejr, men det var også vildt underligt at skulle hjem til hverdagen igen. Ikke? Ja. Den enormt strukturerede hverdag med sport og arbejde. Og... Jeg havde så ikke noget arbejde, jeg skulle ind og søge arbejde. Og, ja, men altså, det var meget underligt, ja. Men også meget befriende. Ja, det er befriende. Hvad lå det i? Hvad ligger det i? Nok rigtig meget det, at jeg synes, at så meget af turen havde jeg haft det så svært. Og havde tænkt mange gange på at vende op og tage hjem. Mm. Altså stå ude ved verdens ende og vide, at man havde gået hele turen og ikke havde givet op. Det var en stor sejr for mig selv. Det var ret. Hvad har det været bedste dernede, du oplevede? Hvad har det været de bedste ting, der er? Det er menneskerne, jeg har mødt. Nå, ja. Ja. Bare at tage og give. At man giver noget af sig selv, og man får noget af andre. Mm. Så... Da jeg gik alene, der gik jeg meget fokuseret. Altså, det var... jeg holdt måske én pause på de der 20-30 km, jeg gik, ikke? Ja. Nogle gange så gik der 20 km, før jeg holdt en pause, fordi jeg ikke lige følte for, at der skulle være et sted, hvor jeg gad at holde pause. Da jeg begyndte at gå sammen med nogle... Når jeg gik sammen med andre, så gik jeg jo langsommere, og vi snakkede, og... Jeg nød mere omgivelserne, okay. Fordi jeg nok fordi man både fordi man er i gang med en samtale, men også fordi man når jeg gik alene, så lukkede jeg mig ind og tænkte, og så gik jeg bare. Ja. Så jeg lagde ikke så meget mærke til omgivelserne. Mm. Altså nogle gange gjorde jeg selvfølgelig. Ja. Er du gik ind i dig selv? Ja, ja. Rigtig meget. Ja. Og til sidst, da jeg gik sammen med
med Astrid og Elisabeth og Nette. Hun tog bussen meget tid, fordi hun fik rigtig ondt i benet. Så det var mest de her to andre. Der, nogle gange havde jeg været måske 3-4 timer om at gå de, det stykke, jeg skulle gå. Ja. Og når jeg gik sammen med dem, så var det måske 8-9 timer om at gå de samme kilometer. Ja, ja. Fordi vi stoppede og kiggede på blomsterne i vejen og på frugterne og plukkede frugter og frugttræerne. Og det var en helt anden oplevelse. Det var fedt. Men det var også fedt, altså det andet, hvor det er, at man bare... Det ene udløber ikke det andet. Nej, det var det ikke. Det var også fedt at kunne gå i sit eget tempo og bare få lov at lukke sig ind i sig selv. Og bare, det havde jeg også brug for en gang imellem. Mens jeg fulgtes med dem, var der en af dagene, hvor vi nåede til sådan et sted, hvor man kunne gå to veje. Ja. Det ene er til det der kloster, det der store kloster, hvor Bertelsen også var. Samos. Ja. Ja. Og den anden var så en anden vej. Ja. Og jeg havde mødt en masse, som sagde, at de ville gå hen til det kloster der. Og de andre ville gå den anden vej, fordi det var den korteste vej. Ja. Så besluttede jeg, at jeg selv ville gå til Samos. Okay. Og så skildes jeg med dem, og så aftalte vi at mødes dagen efter på det næste refugie, hvor vi begge tog imod til. Ja. Så jeg gik nok de der 10 km mere end de andre den dag. Men det var også en stor oplevelse at komme derhen, og så mødte jeg nogen, som jeg havde mødt tidligere, som jeg fik snakket med. Det er meget sjovt, fordi man møder nogen, og så ser man dem ikke i nogle dage, så møder man dem igen. Og det går også interessant nogenlunde samme det tempo. Det gør man på en eller anden måde. Ja. Og så kan det være, at når man kommer til byen, man vælger forskellige herberger. Ja. Så på den måde ser man ikke hinanden i nogle dage, og så lige pludselig er man på samme herberg igen. Det er, der er kun det samme. Ja. Så på den måde, så mødes man hele tiden på en eller anden måde. Ja. Og der, ja, det var også sjovt, altså at gå på den måde. Ja. Hvad fik du med jer dernede fra? Svært. Nok en ny syn på mig selv. Ja. Hvad indebærer det? Overhovedet ikke den store personlighedsændring og altså det store billede, jeg havde tænkt, at jeg skulle komme hjem som en helt ny menneske. Ja. Men blev lidt mere udadvendt og lidt mere modig. Og andre mennesker er ikke så farlige, som jeg troede, de var. Der. Det er jo rart at vide, ikke? Så bare lever måske bare lidt mere voksen, end jeg var. Ja. Tror jeg. Tror du? Ja. Ja. Det er svært at sige, hvad man fik med hjem, synes jeg. Ja. Ja. Du skrev dagbøger noget, eller dagbog. Ja. Hvad brugte du den til? Den brugte jeg til at få skrevet til at komme ud med alt det, som jeg ikke kunne snakke med min familie. Ja. Jeg ringede tit til min mor, men så mange penge har man heller ikke, at man kan snakke med min flere timer. Nej. Og det koster fest. Ja. Så den fik jeg brugt rigtig meget til at komme ud med nogle af de ting, som var svære. Mm. Og det går også rigtig meget igen i dagbogen, at de dage, hvor jeg har det svært, det er også de dage, hvor jeg står mest. Mm. I dage, hvor det er, jeg har det godt, og hvor jeg bare, der står ikke særlig meget, og nogle dage står slet ikke noget, fordi jeg ikke har haft tid til at skrive inden. Okay. Så på den måde var det rart at have. Ja. Skal du mest om dig selv, eller om det, du oplevede? Mm. Eller er det sådan en god blanding? Det er en god blanding. Okay. Altså, jeg skrev meget om mig selv, og det var meget sådan, så gjorde jeg det, og så gjorde jeg det, og så gjorde jeg det, og så havde jeg det sådan, og så mødte det den og den. At den er meget præcis, for jeg skrev hver dag, og så skrev jeg fra det sted til det sted, så mange kilometer. Så jeg ved præcis, hvad for nogle strækninger jeg havde det, hvordan jeg havde hvor det på de strækninger. Og mindre pikning. Ja. Er det en god idé at skrive sig? Er det en dagbog med, tænker du? Jeg synes, det var godt. Altså, jeg kunne nok ikke have undværet det. Nej. Men det er ikke sikkert, at man vil have behov for det. Altså, jeg tror...
helt ærligt, så tror jeg, hvis jeg havde gået med min bedste veninde, så ville jeg ikke have brug for at skulle være det. Okay. Fordi så du kunne læse jeg, af? Så havde jeg snakket, sagt de ting, der skulle siges i stedet for. Ja, ja. Jeg havde en bog med dernede, som nok også har været min tur. Altså hvis jeg ikke havde haft den med, så havde jeg også vendt op flere gange. Altså roman eller et eller andet? Den bog, der hedder Den 9. indsigt. Okay. Ja, den er en lidt romanagtig, men også den handler om, om det spirituelle, ikke? Ja. Og sammentræf og energier, og den fulgte mig ligesom på vejen. Ja. Altså den starter lidt med sådan en sammentræf, at nogle ting sker, fordi det skal ske. Og hvis du bare er åben, så skal du nok få det, du har brug for. Altså så kommer det til dig, som du har behov for. Og det gjorde de jo også. Altså, da jeg havde mest behov for at kunne snakke med en, som jeg forstod, så kommer du og kan snakke dansk, ikke? Ja, det havde jeg planlagt. Ja. altså, bare på sådan nogle forskellige tidspunkter, så kom det de ting, som jeg havde brug for. Ja. Når jeg gik og følte mig totalt alene, så kom der en. Kan man opsøge de ting? Kan man opsøge de ting, eller gøre sig mere klar til at møde folk på den måde, tænker du? Ja, det kan man godt. Altså hvis man er åben. Hvordan ved jeg, at du er åben? Hvordan ved man, at du er åben? Du vil ikke lige åben hele tiden? Nej, det er altid. Ikke. Hvornår ved man, at du er åben? Eller, når jeg selv, man er, altså man, måske også noget med øjenkontakt, noget med... Altså hvis jeg nu havde en dag, hvor jeg var meget ked af det eller noget, så kommer folk jo hen og siger, er du okay, jeg skal hjælpe dig med noget. Mm. Så kan man jo vælge at sige, nej, ja. Jeg vil ikke, jeg har bare brug for jer. Ja. Eller man kan vælge at tage imod. Ja. Så man kan også vælge. Ja, men det er jo ikke altid, folk kan se det, det er heller ikke altid, folk kan se det, så det handler om øjenkontakt, tænker du? Ikke kun. Det, men det er også det. For mig er det også bare noget universelt. Altså, det er noget, som kommer. Ja. Det er svært. Men du er jo ikke bange for at kigge i øjnene, heller ikke, når du sidder sådan relativt tæt. Nej. Ikke... Hvad er en af dine styrker? Ikke med alle. Okay. Jamen det kunne godt være, at der er nogen, der har det der, at det er fedt at kunne kigge i øjnene, og man kan se, altså, og holde en eller anden øjenkontakt. Ja. Det er folk, der føler mig trygge ved, der tak. Har jeg ikke noget problem med at kigge i øjnene. Så skal jeg også føle mig trygge. Ja. Men jeg kan godt have svært ved det, når jeg møder sådan nogle mennesker. Ja. Hvad kan de råd være til folk, der overvejer at tage derned? Skal de gøre det? Hvorfor skal de gøre det? Hvorfor skal de ikke gøre det? Hvad får de ud af det, tror du? Hvis man synes da helt klart, det er en stor oplevelse. Så hvis man bare har den mindste lyst til det, så synes jeg helt sikkert, at man skal gøre det. Ja. Hvad kræver det at forberede sig? Det er forskelligt. Altså, faktisk så kræver det ikke så meget. Nej. Fordi, specielt fordi de her pile er der og viser dig hele vejen, ikke? Ja. En bog er selvfølgelig altid godt at have med, så man ved lidt om... altså en bog om Caminoen? Om Caminoen, ja. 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 Som viser en... Ikke bare Barbara Cartland. Nej. som kan hjælpe en med at sige, hvad for en herberg skal jeg sove på? Fortæller lidt en om, ja. Hvad sker der i de forskellige byer? Altså er der flere... herberg, man kan vælge mellem, eller også noget med, okay, hvis der nu er fyldt, hvor langt er der så til næste? Det kræver lidt forberedelse, men ikke det vigtigste, synes jeg. Mit råd vil være at være åben. Åben. Ja. Fordi... Og tage imod det, du bliver tilbudt. Ja. Altså, selvfølgelig vælge. At man skal sortere folk fra eller noget fra, ja, at man skal mærke efter, ikke? Man skal mærke efter. Altså, ja. Føles det rigtigt, så gør det. Så gør det. Det er faktisk sådan et ord eller en sætning, der er gået igen og igen og igen i alle de interviewer, ikke? Ja. Ja, så gør det. Føles det rigtigt, så gør det. Så gør det dog! Jamen, det er også bare... Det er følelsen inde i dig selv, som er det vigtigste. Ja. Føles det rigtigt, jamen så... Hvorfor så lade være? Ja. Jeg kan heller ikke forstå det. Men der er virkelig folk, der ligesom, det er jo stort, og det er jo ikke, der er jo ingenting, der er arrangeret på forhånd, som når du køber en charterrejse og sætter op i fly, og alt er
pakket og klart og så videre, indtil du står hjemme i din hoveddør igen. Ja, der er jo intet her, der... Og det er der så alligevel, fordi ruten er mærket af. Der står en masse mennesker, der altid er klar til at hjælpe. Også dem, der kommer dernede. Der er også en masse... alle de der herberg. Og man kan altid få noget at spise, og folk er klar. Man skal aldrig være bange for at være alene. Der er altid nogen, der kan hjælpe. Altid, altså, altid. Pilgrimme, altså det... Selvom man går alene, går man jo ikke alene. Fordi du kan jo stort set altid se nogen omkring dig. Vi gik i september, og selvom der var sådan en god plads, så selvom man står stille, så går der et kvarter, så kommer der en igen, eller nogen igen. Ikke? Ja. Og selvom man føler sig helt alene, så går der ikke ret mange minutter, før der er nogen. Selvom der er god plads, rigtig god plads. Ja. Ja. Det var for min oplevelse. Ja, det er også min. Altså, det er højst i dag kvarter 20 minutter, man ikke ser. I hvert fald på det tidspunkt over. Mindre end om sommeren, når det er højsæson, og der er selvfølgelig også længere imellem. Ja, det er kunne tænke dig at gå derned igen? Sådan. Ja, det ved jeg ikke. Måske. Der er så mange andre steder, jeg også gerne vil opleve først. Ja, ja. Måske vil jeg gerne gå den, når jeg bliver lidt ældre. En gammel kone? Ja, ligesom har fået de børn, jeg skulle have, og de har flyttet hjemmefra. Okay, det var for dig nu. Ja. Men så tror jeg måske, jeg vil gå den samme vej, for at få den oplevelse også. Ja. Og så gå hele turen sammen med hende i rammen, eller vedkommende? Selvfølgelig. Fordi jeg har gået den alene, vil jeg også have den med, at der skal være plads til, at man kan gå alene, og plads til at møde forskellige mennesker og være sammen med dem noget tid, og så kan man jo altid mødes senere, ikke? Ja. Men primært være sammen med en person. Jeg synes, det var svært, da jeg kom hjem, fordi jeg ikke havde nogen at dele med. Ja. Alle de andre rejser, jeg har været på, der har jo været sammen med nogen. Mm. Og de har jo ikke været nær så oplevelsesrige, som den her oplevelse var. Men fordi jeg ikke har nogen at dele med. Du kunne dele med din familie? Ja, det kunne jeg, men det var kun mig, der oplevede det. Ja, det er det. Det er kun mig, der kunne mærke, hvordan det havde været. Jeg synes, det var rigtig svært at fortælle. Ja. Fordi det var følelser, det var ikke fortællinger. Nej. Og det er også derfor, at så meget af det er blevet glemt. At når jeg sidder og læser mine dagbøger nu, så er det mere som at høre en historie. Altså en anden, der har oplevet det? En anden, der har oplevet det. Men du godt mærke det, kan du? Jo, nogle ting kan jeg godt mærke, men der er mange ting, jeg ikke kan. Det virker bare som, at du sagtens skal mærke det. Det kan jeg også. Der er de episoder, som virkelig holder ved. Ja. Det er det, jeg kan mærke. Ja. Der er rigtig mange møder med rigtig mange mennesker, som jeg ikke rigtig kan huske, men som jeg kan læse i min dagbog, jeg har mødt. Ja. Det er underligt. Ja. Og det tror jeg primært er, fordi jeg ikke har haft nogen af delene. Fordi man ikke har fået snakket mere om det. Ja. Bare gået lidt i glemmebogen. Men måske handler det også om, at nogen, altså, der er jo nogen, der jeg vil ikke sige svælger i det, men næsten peger mig selv så, ikke? Ja. Altså, jeg bruger det jo, om ikke hver dag, så meget ofte, og har fortalt det vidt og bredt, altså, og fået sparket folk afsted og så videre, ikke? Så jeg føler næsten, at jeg kan gå turen igen, bare ved at tænke på den, altså hver dag i virkeligheden, ikke? Og det er der så nogen, der har brug for, og nogen har måske ikke brug for det, men og andre igen har brug for bare de enkelte glimt, og det var en del af en tur, og ja, og det var stort, ja, men måske så også skal videre, jo. Men jeg tror også, at det er fordi, vi har været så forskellige steder i vores liv. Ja, altså, jeg kom hjem og skulle til at tage uddannelse, og skulle i gang med min ungdom, ikke? Ja, ja. Hvor du ligesom havde familie, du havde alle de her ting på plads, så vælger du så at skifte karriere. Ja, ungdommen var overstået. Ja. altså sådan en masse, der er selvfølgelig mange ting, der spiller ind, og det er jo heller ikke sikkert, at der er flere nogen, der vil være ældre end dig, der vil bruge det til noget. Hey. Men ulykke. Uha. Men jeg kunne ikke bruge det mere end til den oplevelse, der